Så er vi nået op til greenen, og vi skal chippe bolden det sidste stykke ind på greenen og hen til hullet. Et chip er det korte slag, der minder allermest om potningen. Man bruger skuldrene igen til at finde farten med, så er ikke noget håndled med i slaget. Jeg kan i virkeligheden bruge alt mit udstyr til at chip med. Det, der afhænger lidt af, det er, hvor langt skal bolden flyve og efterfølgende trille. Jo mere vinkel der er på slagfladen, jo mere vil den flyve, og jo hurtigere vil den stoppe. Jo mindre vinkel, jo mindre flyver den, jo længere triller den. Det er bedst at have kontrol over bolden, når den er nede på jorden, så jeg vil gerne ramme greenen så tidligt som muligt og lade den trille hen imod hullet, i stedet for at flyve den hele vejen. Så derfor så prøver jeg på at få slagfladen så stejl som muligt. Jeg har taget et 8-jern med til den her. Der er en lille afstand på små 8 meter, og jeg har kun en 2-3 meter, jeg lige skal have den løftet henover, og så kan den trille resten af vejen. Stiller mig op til bolden stort set som jeg potter, holder fat ned i bunden af gribet for at korte jernet lidt af, og for at få en mere lodret vinkel til jorden, så jeg ikke står med jernet ude fra mig som normalt, men så det minder mere om min potter. Lægger bolden lidt tilbage i forhold til fødderne til midten, og så prøver jeg på at lave pendulsvinget fra skuldrene, så jeg ikke har noget håndled med i den her bevægelse.